Nede i mørket, nede hos djævlen, der stod han netop denne her dag og kiggede sig i spejlet. Og det var en dårlig dag, synes djævlen, for i dag så han faktisk godt ud. Og djævlen havde alt, hvad der var godt, så han tog fat i spejlet. Og så vred han det. Så nu når man kiggede ind i det, så alt hvad der før var smukt og godt, det var nu forvrænget og grimt. En rose, der så man kun tornene, og hver gang man så et landskab, så lignede det udkogt spinat. Så nu lå djævlen. Orker, kom og hjælp mig! Op mod himlen med spejlet, højere op mod lyset, så alt hvad der er smukt kan blive forvrænget. Jo, jamen, jamen, jo, ja, sagde orkerne, og de fløj opad, og de havde spejlet med, og til sidst, så begyndte spejlet at ryste i deres hænder, og jo tættere de kom på lyset, jo mere rystede det, og til sidst kunne de ikke styre det mere. Og spejlet, det sprang 1.000 milliarder trillioner stykker, og det er godt nok mange. Nu lå djævlen endnu mere. For nu fløj der små spejlsplinter rundt, og fik man dem i øjet, au, eller hjertet, au, så kunne man mærke, hvordan at alt man før syntes var smukt, det var nu grimt og ulækkert, og hvad andre brød sig om, kunne man ikke længere lide. Du går med cowboybukser, mand. Du kan lide Britney Spears. For den dag, når man havde en spejlsplint i øjet eller hjertet, så var alt forvrænget. Og sådan starter vores historie om snedronningen.